danske forskere nemlig ved at udvikle det, som de kalder en intelligent pacemaker. Den kan kommunikere direkte med patienterne, for eksempel gennem et program til mobiltelefonen, og dermed give færre indlæggelser og større livskvalitet. I 12 år har Louise Brun Pedersen haft et lille stykke teknologi i kroppen, der hjælper hende med at overleve. Det er min første pacemaker, som jeg fik som 23-årig. Nu lavet om til en nøglering. Nu håber hun, at hun ved hjælp af beskeder fra pacemakeren, der bliver sendt til hendes mobiltelefon, i fremtiden selv kan være med til at dosere sin medicin. Det ville da være fantastisk. Det ville kunne spare mig for nogle besøg på sygehuset. Det ville kunne spare mig for nogle bekymringer. Den her strategi starter først. Det er forskerne her, der nu har fået 15 millioner kroner fra Innovationsfonden til at realisere visionen om en pacemaker, der kan kommunikere direkte med patienterne gennem for eksempel en mobiltelefon. Det vi gerne vil prøve, det er at gøre patienterne i stand til selv at handle på baggrund af den data, som pacemakeren opsamler. Så på den måde giver vi patienterne mulighed for at handle på symptomer meget tidligere, end man kan. Det er på den måde undgå at ende i en forværret tilstand. Men hvem skal så have ansvaret for træet? Forskerne står bag et af 19 projekter, der nu får i alt 179 millioner skattekroner fra den nye etablerede fond. Målet er blandt andet at få virksomheder til at udvikle nye opfindelser, der ellers ville være for risikable at satse på. Normalt investerer vi i projekter, der er et halvt til helt år lange, med en forretningsmodel, hvor vi kan se, at vi kan tjene penge på en relativt kort bane. Så hvis vi ikke havde haft midlerne fra Innovationsfonden, så ville det her projekt ikke være bygget op med så stort et potentiale. Hjerterytmen er meget uregelmæssig. På Rigshospitalets hjerteafdeling håber lægerne, at fremtidens pacemaker kan få vigtige beskeder frem til patienterne langt hurtigere end i dag. Vores hverdag vil være meget nemmere, og vi vil have en langt mere direkte kommunikation med vores patienter. Ifølge forskerne vil hjertepatienter også få langt større livskvalitet, hvis ideen bliver til virkelighed. De effekter, det vil have samfundsmæssigt, vil være i form af markant færre genindlæggelser, fordi vi er i stand til at handle tidligt på symptomer, som ellers først vil blive opdaget for sent, og som så kræver en genindlæggelse. Der er stadig mindst 3 år til den nye pacemaker kommer på markedet. Men allerede nu håber Louise Brun Pedersen på at være blandt de allerførste brugere. Jamen, jeg lige kunne ringe op på min telefon og sige, jamen, pacemakeren, han har det til i dag, eller give den information om, hvordan jeg har det. Det vil være fint med mig. Alene i år kommer Innovationsfonden til at give 1,6 milliarder kroner til nye projekter.